Jeg hedder Richard, og til hverdag der arbejder jeg som vinduespusser. Og udover det, så holder jeg foredrag i en yogaskole og forskellige virksomheder rundt omkring. Jamen, jeg mødte en gut på noget, der hedder Gomor, alle steder. Og jeg gik og ledte efter et arbejde, der ligesom kunne, der var frit, og som passede på, på mit øvre liv med mine øvre aktiviteter og projekter. Og så, ja, så tænkte jeg, efter jeg snakkede med ham, gutten der, han fortalte, at det der, han var nemlig hernede på vinduespusseskolen, han synes bare, det var det fedeste i verden på det tidspunkt. Og efterfølgende synes jeg, det var det fedeste i verden. Jeg havde sådan, jeg vågnede op et par dage om morgenen, og så tænkte bare, jeg skal pusse vinduer. Og jeg var sådan selv lidt overrasket, fordi det var ikke lige, hvad jeg selv havde tænkt nogensinde, at jeg skulle. Jeg har været 8 år på universitet, og jeg har egentlig planlagt at skulle lave en masse i den retning der. Og der er nogle ting med det, der kan komme senere, men det giver faktisk en ramme, så at jeg kan, på en eller anden måde kan bygge et økonomisk fundament til de her senere projekter. Og så gik jeg bare stille og roligt i gang. Jeg hoppede på nogle YouTube-videoer, og så lærte jeg nogle simple teknikker, og det virkede sådan et langt stykke hen ad vejen, indtil jeg fik blod på tanden. Og så kunne jeg godt mærke, at der var nogle ting, der lige manglede at blive sådan... Altså jeg kunne godt høre, hvad ham gutten fortalte om, hvad han kunne tjene i timen. Det var ikke helt det, jeg kunne tjene til med de teknikker, jeg har brugt. Og så tænkte jeg, okay, så må der være et eller andet sted, man kan lære noget, hvor man bliver lidt hurtigere til det. Og så besluttede mig for at tage kontakt til jer. Jeg fik fat i Oliver. Først tror jeg, så snakkede vi sammen nogle gange, og han gav mig en masse information om det. Og så til sidst tænkte jeg, okay, det kan helt sikkert bringe noget værdi til min forretning. På håndværkssiden, der er sket en hel del. For det første at lære at bruge nogle andre typer værktøjer, som instruktørerne siger, som I alle sammen siger, så stort som muligt værktøj på så lille som muligt rode. Og det har gjort rigtig meget for min hastighed. Nogle gange så er det måske dobbelt så hurtigt, nogle gange er det 20-30% hurtigt. Det svinger et eller andet sted derimellem. Afhængig af opgaverne, opgavetyper og sådan noget der. På store ruder, absolut, er det gået meget, meget, meget hurtigere. Altså det er, og jeg vil sige, jeg er også begyndt at tage sprossevinduer normalt. Før, når jeg så et hus med sprossevinduer, så gik jeg pænt udenom. Men efter jeg har lært det hernede i starten, jeg bandede og svoglede over det. Men nu synes jeg faktisk, det er noget af det fedeste at lave de her små sprosser. Så, fordi nu kan man køre med begge hænder. Så der er sket en hel del på det område der også. Stangarbejdet, det er også blevet en del optimeret. Jeg tog selv mit grej med hernede, og så prøvede jeg at køre lidt med Jonas, en af de andre instruktører, og så for lige at sammenligne, og der var ingen tvivl om, at det var hurtigere. Selvfølgelig er han ret hurtig, men selv når jeg lavede de samme teknikker, som han viste, så kunne jeg stadigvæk være hurtigere end mine gamle teknikker. Så der var helt sikkert noget, der var forbedring på flere forskellige områder. Det har selvfølgelig ligget i den her periode, hvor jeg også har haft mange førstegangskunder. Og normalt fra første gang til anden gang, så går det jo hurtigere. Så jeg kan ikke helt adskille det, fordi i mellemtiden så er jeres teknikker kommet ind. Men der har helt sikkert været, altså nogle af førstegangskunderne nu, der er det nogle gange, hvor der har jeg da været op og ligge på en 750 i timen. Og det synes jeg selv er ret godt, når det er sådan første gang. Det betyder jo ikke, at hele dagen bliver til den timeløn. Fordi så er der jo en lille smule transport, og der er nogle andre ting, der hiver ned i det. Jeg har haft nogle dage, hvor hele dagen lå på 600, så inklusive kørsel også. Ja, så jeg vil sige, det har ikke skræmt mig med at lave firma. Det har faktisk været noget, jeg virkelig ledte efter. Altså jeg har før lavet noget tømmerarbejde, og det kørte jeg også i eget virksomhed. Men jeg er ikke uddannet tømmer. Jeg har arbejdet på en hel del projekter, så nok til at jeg kunne løse en masse opgaver, men det som vinduespudsningen det gav, det var, at det gav sådan frihed og fleksibilitet, og som jeg har brug for til nogle af de projekter, som jeg ellers går med. Så det har mest været der, den lå, også fordi jeg behøver ikke have benen fyldt med værktøjer. Det er også en ret stor ting, så det vil sige, jeg skulle faktisk til at købe nyt grej, da jeg kom hen, og jeg havde tænkt på, at jeg ville købe sådan et rent vandsanlæg. Men fordi jeg kom herned, så med det grej, som jeg kunne få herned, så fandt jeg ud af, okay, der kan jeg spare de der, hvad koster en renvandsanlæg, jeg kiggede på 15-16.000 eller sådan noget der. Og for at skulle have det, så skulle jeg også have en ny bil.
Men efter jeg kom herned, så kunne jeg faktisk beholde min gamle lille Toyota Aygo, for det alt grad, som I underviser i hernede, det fylder ikke mere end det. Så det vil sige, at værktøjskassen er blevet meget mindre, og det vil sige, at det har givet en kæmpe fleksibilitet også på det område. Jeg skal ikke have alt muligt grej og købe 10.000 forskellige ting. Så det har faktisk været rigtig godt. Det overrasker mig lidt, og der sparer jeg også nogle penge, for jeg var gået i gang med at spare op til det der anlæg der. Men ja, man kan klare det både hurtigere og bedre, har jeg fundet af, ved at kunne teknikkerne ordentligt. Jeg tror lige, når man begynder på et nyt firma, så vil man gerne gøre alt tilfredse, og det ligger også i min natur på en eller anden måde at være venlig. Og det er sådan set også godt. Over for kunder er det også godt at være venlig, men når man driver en forretning, er det også godt at, hvad skal man sige, vide på en eller anden måde, hvad det, man kommer med, er værd. Og der har jeg gennem, altså bare det, at der findes et eksempel, altså I har lagt en del eksempler frem jo, så det, der ligger sådan et klart eksempel, det har gjort, at jeg har tilpasset mig efter det eksempel, end efter, jeg havde ikke rigtig noget pejlemærke. Og der er jo vinduespusser, der, hvad skal man sige, giver rigtig lave priser, og der er vinduespusser, der giver super høje priser. Og nu efter at have været her, jeg ligger ikke som de dyreste, jeg ligger heller ikke som de billigste, jeg synes, jeg ligger midt i feltet af, hvad jeg hører, men stadigvæk er det muligt at komme op og lave en rigtig god timeløn. Så det her med at forstå, hvordan laver man priser for kunder, fordi man skal jo selv være glad som erhvervsdrivende, og kunderne skal være glade. Og når bare de to ting går sammen, så kan vi godt få nogle ordentlige priser. Så den opadgående tendens, det er noget, jeg har fået med hernede fra. Og så har der selvfølgelig været nogle ting med det her med at, hvad skal man sige, at lokke på sine kunder, altså at finde ud af, hvad for noget virker bedst. Men jeg tror, det er en proces, der også, altså den er i gang nu. Den er ikke kørt færdig, så den er også lige lidt tidligere at lave grundige konklusioner på. Netværket hernede har været godt. Det synes jeg også er en vigtig del, det at vi har den der gruppe, og hvis der er i tvivl om, at man skal sætte en pris på eller en eller anden opgave, så kan vi smide det ind i gruppen. Det har en ret stor værdi, fordi som sagt, nogle gange gætter man i øst og vest, at det er meget svært, hvis ikke man har prøvet nogen type opgave, hvor lang tid det vil tage at tage sådan en opgave. Og her den anden dag, der smed jeg en opgave ind på et hus, som en af de andre instruktører, Jonas, han gav pris på, og det lå, altså jeg tror nok, han havde lagt den 50% over, jeg selv ville have lagt. Og de endte med at acceptere det, og det gjorde de, fordi jeg bare gjorde det, han sagde. Og de havde selvfølgelig også accepteret den lave pris, men det havde været mindre godt for min forretning. Så den var på 1.800. Og det tror jeg aldrig har taget for et enkelt hus før, men det var indvendigt udvendigt 3 etager, og jeg skal bruge rent vandtidanlæg, og der er flere, det er en kompliceret opgave. Og den er fyldt med sprosser. Men det er jo noget, jeg elsker at lave nu, så det er fint. Jeg tror, han skyndede, at den ville tage 2,5-3 timer. 2,5 timer, tror jeg, han sagde. I mange år der har jeg tænkt over, hvordan skulle jeg få finansieret nogle projekter i mit liv, der kommer lidt senere i livet her. Og nu er jeg, altså jeg har haft 8 år på universitetet. Jeg har jo lavet en eller anden form for mild forskning. Mild forskning. Og jeg kunne godt tænke mig at lave nogle projekter inden for det senere hen også. Og nu snakker vi lige før om meditation og sådan nogle ting der. Inden for nogle ting, der relaterer til det, kunne jeg godt tænke mig at lave nogle projekter senere hen. Og der var enten muligheden, det var at forsøge at søge penge fra forskellige fonde. Og så på den måde få nogle penge til at starte sådan et projekt og finansiere sådan et projekt. Men altså, jeg ved også, at forskere på universiteterne i gennemsnit, der bruger de ca. 60% af deres arbejdstid på at finde midler. Lad os sige, det bare 50%. Lad os sige, det bare 40%. Så er det stadig en stor del af deres arbejdstid, der går med at finde penge hjem. Så det var en mulighed, men en anden mulighed, det kan også være, at man selv er den, der bringer pengene hjem. Og gennem det, som man kan komme til at tjene ved at lave vinduespudsning, der kan jeg sagtens se, at jeg kan finansiere i hvert fald min egen løn. Så det vil sige, min plan, mit mål, det er at nå hen og arbejde 2 timer, eller hvad er det, 2 dage om ugen, fuld med vinduespudsning, og så de andre 3 dage, de kan gå til de her andre projekter. Og med de 2 arbejdsdage med vinduespudsning, så kan det mere end betale alt, hvad jeg har brug for. Plus også noget udstyr og sådan nogle ting der. Så og jeg tror, det vil nok overraske en del folk, at man tænker også noget som vinduespudsning som det.
Og i stedet for, at det måske bliver sådan et hver år, okay, nu skal man, folk tænker jo tit i karrieren, og nu er det der ligesom, ja, jamen, man kan også godt tænke på det som, som en, der understøtter andre projekter, netop på grund af den frihed, som det giver. Og hvis det nu er, at den her uge, der skal vi simpelthen bare køre det andet projekt, så kan man jo nemt flytte sine kunder. Du kan sikkert også flytte dem 2 uger uden problemer. Og det giver sådan en enorm stor fleksibilitet, som jeg tvivler på, at man kan finde det i rigtig mange andre arbejdsområder. I hvert fald ikke i de jobs, jeg har haft. Der har man ikke kunnet. Selv engang med tømmerarbejde, der står der nogle gange nogle kunder, som okay, de skal bruge det, det er klar. Men om ruderne de lige skinner den her uge eller skinner næste uge, altså selvfølgelig hvis der kommer en konfirmation eller familiefest, så rykker vi selvfølgelig ud, men ja, der er en fleksibilitet. Så. Ja, så min far han har selv haft firma, og jeg var også ret imponeret. Han var ingeniør, og han har selv drevet firma. Han har også arbejdet ved firma, og så har han drevet eget firma i perioder. Jeg kan bare huske, han i gamle dage, altså da jeg var yngre, ikke, og så havde han fået et eller andet hus, han skulle tegne for nogle kunder, og så kunne han lave, jeg ved ikke, 6.000 kroner på en weekend, og jeg tænkte bare, hold da op, det lyder helt vildt. Og andre store projekter, så fik han 200.000 på et eller andet stort projekt, som tog, jeg kan ikke huske, hvor lang tid de har taget, vel, men det var, jeg kunne i hvert fald godt fornemme, at der flød rimelig gode penge igennem det der. Så, og det er også klart, når man selv holder på, altså når du selv laver aftaler med kunderne, og du ikke, det er ikke en chef, der også lige, hvad skal man sige, tager lidt af det, så kan man jo, altså der er ingen tvivl om, at når man har den her frihed til at flytte rundt, og du kan også lave, altså du kan jo lave din arbejdsdag lige så lang eller så kort, som du vælger. Altså i dag, der tager 3 kunder, og så skal jeg ud og spille fodbold med Sønik, eller altså, det er jo smart. Altså nu har jeg ikke børn, men det er klart, at det er smart. Altså, og han skal på, hvad ved jeg, weekendferie med skolen, så derfor så kan jeg flytte mine kunder, så kan jeg tage dem lørdag og søndag i stedet for. Altså, jeg tror, den første og vigtigste del, det er, at man træner teknikker. Altså, man får det ind i hænderne, sådan at man når en vis hastighed. Fordi altså, i starten, da jeg gjorde det, der gik det heller ikke så hurtigt. Altså, nu trænede jeg på mine egne ruder og andres ruder i, jeg tror, 1-2 måneder, inden jeg besluttede mig for, okay, det kan jeg rent faktisk godt sælge. Jeg tror, hvis man bare starter fra dag 1, og så kommer det til at gå så langt, du kommer til at lave mange fejl, du skal tørre en masse efter, det kan være, at du får en masse kunder, der er utilfredse, og det føles ikke så rart i starten. Fordi hvis du har 10 kunder, og 2 af dem, eller bare 1 af dem er utilfreds, det er 10% af dine kunder, der er utilfreds. Men hvis der du starter ud, og det arbejde, du leverer, det er i orden, så kommer der ikke til at være nogen utilfreds kunder i lang tid, og så når man at få den her selvtillid bygget ind. Jeg tror, det er en ret væsentlig del, at man får den her træning med. Og den anden del er selvfølgelig, at man bliver opfordret til at gå ud og gøre det på en bestemt måde, hvor I siger, gør sådan, gør sådan, gør sådan. Også det med at træne, også med jer, hvad skal man sige, når man står ved en kunde, for eksempel. Også det, at I tilbyder muligheden for, at man kan have jer i røret, altså måske som sådan på en høretelefon, mens man står og taler med en kunde. Jeg må indrømme, jeg har ikke brugt det, men jeg har også følt, at jeg har nået de mål, som vi ligesom, altså som I har sagt, der skulle være muligt, har jeg nået alligevel. Men jeg havde jo også været i gang i, tror jeg, 6-7 måneder inden, så jeg havde allerede snakket med en del kunder. Men jeg tror, at det, at I leverer den mulighed, det gør, at både at man kan komme ud og have et ordentligt håndværk til at starte med, men man kommer også i gang med virksomheden hurtigt. Fordi jeg tror, at hvis der går for lang tid, inden man kommer i gang med virksomheden, så når det bliver sådan en idé, der ligger i fremtiden, og så bliver den ved, man lægger i fremtiden. Fordi man skal lige over kanten, altså man skal lige ud og stå i det. Så, og gennem det, så ser man jo i løbet, altså hvis man gør det, i løbet af 1 uge, så begynder du allerede at tjene penge på den her virksomhed. Så tænker du, hold op, hvor hurtigt kan du gå i gang med at lære noget og så tjene penge? Lad os sige, inden for 2 uger, måske første uge, det vil være lige at presse det, men inden for 2 uger, så kan man i hvert fald begynde at se, at der kommer penge ind. Og det er jo en bekræftelse. Og så er det jo bare at gøre mere af det, og så vokser det jo derfra. Altså, håndværksdelen var jo det, som vi gjorde rigtig meget. Det er jo det, vi har brugt allermest tid på indtil nu, fordi der er vi hernede, og jeg besluttede mig også, jeg vil være her alle de aftener, jeg overhovedet kunne, der vil jeg være her, for at få så meget ud af det som muligt. Og ja, den del, synes jeg, har virkelig været rigtig god, fordi det har været praktisk, det har været, så gør vi det, prøv det, og så gør vi det,
så pudser vi sprosser. Det er noget værre skidt. Jeg kan ikke få det til at virke. Sveder, frustrationer. Jonas kommer lige forbi. Jamen, det er sådan, du skal gøre. Prøv det nogle flere gange. Så kommer Asger lige forbi. Sådan. Og så på et eller andet tidspunkt, så går det hen, og så synes jeg bare, det er mega fedt. Og det betyder, at nu kan jeg jo tage nogle kunder, som førhen brugte jeg rigtig lang tid på, og egentlig havde jeg ikke rigtig meget lyst til at tage dem. Så det er jo bare et område, det vil sige, det at komme herned, det gør, at jeg nu kan tage flere opgaver, end jeg kunne før. Det vil sige, at jeg kan lægge mange flere opgaver ind på samme vej. Det vil sige, at jeg får kortere transporttid. Det vil sige, at min effektivitet over dagen, den også stiger. Så på den måde er der jo mange gode elementer i det, altså i og med, at man kommer hele vejen rundt. Hvor jeg kunne sikkert godt have lært nogle af de her ting, og jeg er også en, der godt kan lide at lære nye ting. Jeg tror også, at jeg lærer sådan relativt hurtigt generelt. Men det er svært at konkurrere med erfaring. Og hvis der man lærer nogle dårlige vaner til at starte med, så bliver de hængende. Og der har også været nogle ting hernede, hvor jeg sådan siger, okay, det er en dårlig vane, den skal arbejdes væk. Og det er godt, af den årsag er det faktisk godt, at jeg nåede at fange det inden for de første 7 måneder. Hvis jeg nu havde gjort det i 3 år, så kunne det godt være, at jeg havde siddet med nogle ret intense vaner, som havde taget en del mere for at få dem lavet om. Hernede der er det muligt at få, hvad skal man sige, en model, hvis man er i tvivl. Altså jeg ved ikke, hvordan jeg skal gøre det. Okay, så kan man spørge. Det er sådan, at man gør. Og så kører det ret hurtigt og med erfaring bag den her proces allerede fra starten. Så det er, ja, det er en god måde at komme fra start på. Altså, den eneste bekymring, det var prisen. Jeg synes, det var lidt dyrt. Men altså, hvis håndværket bliver ligegyldigt hvilken procentsats hurtigere, så er det sådan set noget, der tjener sig selv hjem. Altså, om det bare bliver 10% hurtigere, så tager det selvfølgelig nogle år. Eller hvor langt, altså afhængig af, hvor mange kunder man har. Hvis det bliver 20, 30, 40, 50% bedre eller hurtigere, så går det jo bare hurtigere. Men lige meget hvad, så vil det betale sig hjem på den måde. Så jeg er stolt over, at jeg har kunnet forbedre mine færdigheder til sådan et niveau, at det nu er et håndværk, jeg kan leve af. Fordi det giver mig en kæmpe selvsikkerhed. Det gør, at okay, nu kan jeg blive droppet ned et eller andet sted, og så kan jeg bygge et eller andet op, der gør, at jeg kan klare mig selv. Og også generere nok til at give til andre. Og det kan jeg også se er sket i den her periode. Så det har givet mulighed for at få noget overflod hjem, som gør, at jeg har kunnet dele til andre folk den her overflod. Materielt set, ikke? Og så, ja, så det er nok den vigtigste stolthed. Altså noget af det, der er min plan, også på sigt med det her, det er, at når man kombinerer det her med koncentrationsteknik og meditation, der er noget, vi arbejder med, det her karma yoga, men det er sådan et stort kapitel for sig selv. Men hele ideen med, at når der man laver et stykke arbejde, så er ens sind ikke alle mulige steder. Men når man går fuldstændig ind i bevægelserne, og man er fuldstændig til stede i det, så kan man faktisk godt begynde at opnå nogle lignende effekter af koncentrationsteknikker og endda i en vis grad meditation. Men det kræver selvfølgelig, at man det kræver et vist niveau at kunne gøre begge dele samtidig. Så altså, jeg vil absolut ikke sige, at man kan erstatte det. Men hvis det er, at man lærer at fokusere meget grundigt, så kan man faktisk gå igennem sådan en arbejdsdag, så ens sind bare fuldstændig roligt bagefter. Og det er også det, som jeg sådan stræber henad imod. Og på den måde så kan en arbejdsdag være noget, der regenererer en, i stedet for noget, der dræner en. Men ja, som sagt, det kræver også andre teknikker ved siden af. Så, men jeg kan godt lide at kombinere de to. Og jeg synes, det med vinduespudsning, også det forskel fra et job bag en computer, eller hvis der man laver noget mere sådan mental arbejde, der er det ret svært at have den samtidige koncentration med vinduespudsning, fordi det på en eller anden måde er simpelt arbejde. Det kræver en masse teknik selvfølgelig, og det kræver en masse træning. Men fordi i en vis grad er det en lille smule simpelt, så gør det, at det er nemt at lave den her bro mellem de to ting. Så det er også en af grundene til, at jeg synes, at det her det er perfekt arbejde for mig også. Altså min baggrund er, at jeg har arbejdet med bevidsthedstræning, koncentrationstræning, meditation og yoga siden 2005. Og jeg har undervist i det de sidste 10 år. Jeg har undervist masser af klasser og holdt workshops for mere end 1000 mennesker. Og det, som jeg kan se, at det gør, når man træner koncentrationsøvelser. Nu kan jeg starte med at definere koncentration og meditation. To forskellige ting, men meget relateret. Koncentration, det er, når man begynder at lære at fokusere, og blive ved med at fokusere på det samme mål. Hvis man formår at gøre det længe nok, altså sindet skal være
fokuseret på det samme objekt, så at sige, eller den samme teknik længe nok, så kan der opstå en tilstand af meditation. Så det er ikke nok, at man sætter sig ned og lukker øjnene, og så tænker man løs på et eller andet. Det er ikke meditation. Men selve koncentrationsdelen, når man begynder at arbejde med den, så i min egen oplevelse og oplevelse af alle dem, som jeg har arbejdet med, de begynder at opleve, at de bliver mere effektive, fordi der kommer færre strøtanker. Man bliver mindre distraheret. Man oplever, at ens sind forbliver mere roligt. Og det vil sige, efter man har gennemgået en proces, så er du ikke stresset, fordi der er kommet alle mulige tanker. Tværtimod, og det er også noget, jeg er ude at holde foredrag om, om hvordan man håndterer stress. Koncentration, det er en af de største elementer i det. Så kunne man, efter man har trænet teknikker, vinduespustningsteknikker, man ligesom får det ind i hænderne, du ikke skal, hvordan var det lige der, hvordan, her skal jeg have håndled her. Når de ligesom er trænet godt igennem, så kan man godt begynde at sideløbende at træne koncentrationsteknikker for sig selv, og så kan man begynde at implementere dem, for eksempel i teknikkerne. Og hvis man vil gøre det, så vil man opleve gennem ens arbejdsdag, så vil man faktisk få sig, du kan faktisk gå en hel dag og træne koncentration, som gør, at andre ting i dit liv, de vil blive gradvist mere effektive. Men igen, det kræver, at man nøje forstår de to forskellige ting hver for sig. Og man vil eliminere stressfølelser, man vil eliminere vrede, som man også nogle gange kan have en tendens, og der er også mange, de får det arbejdet uden, når de laver fysisk arbejde. Frustrationer, alle sådan nogle ting, dem kan man på en eller anden måde få af, dem kan man få afhjulpet, eller du kan få det gennemarbejdet, ikke som tanker, men som koncentration under arbejdet.